I denne video vil jeg vise, hvordan man kan redigere i et Google Websteds overordnede layout. Det vil sige, hvordan man kan ændre i sidehovedet, eventuelt fjerne det helt, menubjælken osv. Jeg har mit lille test-websted fremme her, og jeg har min redigeringsmenu heroppe. Og hvis ikke du kan se den, så er det fordi du er passiv bruger, det vil sige at du er ikke logget ind, så ser det sådan her ud. Så skal du bare logge ind for at få lov til at ændre på dit websted. Ja, jeg går ind her i menuen mere, og så går jeg ind i redigere website layout. Så kommer der en række muligheder frem heroppe, og her kan jeg aktivere eller deaktivere forskellige områder af mit websteds forside her. Så jeg kan for eksempel prøve at trykke på overskrift her, så får jeg i det her tilfælde deaktiveret website hovedet, så nu er der ikke noget, så jeg kan altså godt lave et website uden sådan et område. Når jeg klikker igen, så kommer den tilbage. Et eksempel på et område, som fra starten ikke er synligt, det er vandret navigation. Hvis jeg prøver at aktivere den vandrette navigation, så kan I se, kommer der sådan et område her, hvor jeg kan tilføje flere knapper. Der er fra start en knap til startsiden, men jeg kan tilføje knapper til andre dele af mit websted. Det kan jeg helt selv indstille, som jeg har lyst. Jeg tror, jeg fjerner den vandrette navigation igen. Og så prøver vi sidepanelet, hvor jeg kan aktivere og deaktivere sidepanelet. Det vil sige, det er menu. Bjælken, kan se, nu er den forsvundet her. Og så kommer den tilbage. Og der er også en sidefod, som jeg ikke kan se lige i øjeblikket, som jeg kan få frem på samme måde. Man kan også definere sit websites bredde og sådan nogle ting. Det kan man selv prøve lidt. Jeg vil vise, hvordan man kan redigere lidt mere i website hoved. Det er sådan, at alle de elementer, man kan redigere, de bliver markeret, når man med cursoren kommer hen over dem. Så her kan jeg altså redigere website hoved. Hvis jeg flytter mig herind, så kan jeg redigere elementerne i sidepanelet. Og hernede, hvis jeg havde haft der er også noget, der hedder en systemsidefod. Den kan jeg faktisk også godt gå ind og lave noget med. Selve forsiden derimod, den kan jeg ikke pille med her i denne her layout redigering. Men jeg vil vise website sidehoved, hvordan jeg kan lave nogle redigeringer der. Jeg kan for eksempel tilføje et logo. Så jeg kan sige, at jeg gerne vil have et logo, og så skal jeg selvfølgelig vælge filen, hvor mit logo er på, og det kunne være den her. Sådan, OK. Og så kan man se, at så bliver logoet placeret heroppe i øverste venstre side, og titlen bliver rykket lidt, så der er plads til logoet. Man kan også godt redigere lidt her i sidepanelet, det kan jeg jo også lige vise. Man kan for eksempel bestemme, hvor mange niveauer der skal vises i navigationen, og den slags. Ja, det var lidt om, hvordan man kan redigere i det overordnede layout på et Google website. Ja, så mangler vi bare at gemme vores ændringer, og det gør man heroppe, hvor man skriver luk. Sådan, så har vi ændret lidt i det overordnede layout.